til hinanden. Men lad os se, hvad Daffy den kan. Han har jo Danmarks stærkeste bil. Tror du, han har det endnu med, at han er med til at skrue Danmarks stærkeste traktor sammen? Ja. Men den er den der på en ny gearklasse på uge, og så 55 km gearklasse. Ib har vi stået heroppe. Ib, vi skal lige høre. Hvor stærk er den traktor? Hey, der går pølser selv over. Nu er det slet ikke gas nu i dobbelthuller. Og det kan altså godt lade sig gøre. Håndflag. Så fik vi holde ham. Kør med centrifugalkoppling eller stålsvinghjul. Men det har man valgt at sige i Danmark, at en bandvagt vil sætte sikkerheden højt. Men det er altså, det er Rapolis. Rakolix, kunsten efter med Jesper Sund. Så har vi kørt. Hvor kommer der lys over? Så er stærkt. Så er vi tæt over. Det gik ud. Men vi kommer bare til at synge sig i stedet for. Men det er bitte tage. Ja, det er en traktor, det hedder det. Det er en masse bunde Anders. Kunsten efter solcreme, det har vi altså set noget af, men nyd nu solen, den har I ikke været meget vant til herhjemme, har jeg hørt noget om. Og så har vi kold øl derovre. Fuldstændig, forkaj, fuldstændig. Det lykkes sig, og en god gammel amerikaner, Ole. Det er en af dem der må lige få skruet en lastbiltur på, for sådan en, så virker det helt rigtigt. Lad os se, om han ikke kan gøre de danskerne selskab derude over de fulde guld. Men så giv toppen, når de klapper. Det er Greenstar. Det ser jo helt rigtigt ud, at den på den, der kommer fyren. Der har noget differentielt. Og jeg mener bestemt Ole, den går Danmarksmester sidste år. Jeg tror faktisk, du har ret i.
Der er råd til, at vi holder kobling, men det er nok en stringkobling. Tror du ikke det? Jeg kører med stringkobling. Det var en Opel Astra. Den mangler nøgler. Ja, så. Lad os så se om tredje gang i lykkens gang. Ikke helt nok for Lars Jacobsen. Gas. Nu er Blokgren, han siger, at han skal bare give noget gas. Han går helt op. Han tager øl. Det godt kan lade sig gøre. Men far han har fået en kalat oven over hovedet, kan jeg se. Ida. Og lad os se, hvad Lasse kan, om han også kan lave fuld uld. Jeg får nedgøre hende, hun kan altså godt køre traktor. Ja, men det er ikke hende, de kører særlig. Det kan du godt tænke dig. Nej, du lyver det. Men lad os se, de har eksperimenteret lidt med turbo der hvor... Lad os se, hvad tror jeg Allan han vil give en maksgas for at vinde her, så det hygger med i aften. Så er der i hvert fald ladtryk og lys til til, så og han er ved at have bygget motoren tryk op. Har I hånden derovre klar? Det er klar med ham. For at køre af, så han kan komme i telt, så det er dagen, det sker. Det skal du vel i telt med ham nogensinde. Jeg kan huske, at vi har for mig sidste eller forrige år, det var sgu kedeligt. Og her har vi S1 i Fåborg. Volvo 810.
helt op fra Lette. Det bliver tæt på fuld pult, det der. Nu er han kommet ind til Sønne Hygum for lige at lufte en masse færger. Så miste han i hvert fald en pust over Volvo. Det er nemt at lave slæg. Til næste år har vi også lidt nye ting i skuff, så... Ja, og dem bliver overhovedet ikke rødt i dag. Det er rødt i aften. Så en fin ølvogn herovre, så inde i et telt, der står 4 taphaner. Det kunne blive glat, hvis I lige gav holde dem lidt til folks egen skyld, ja. Men lad os se Blue Bandit, som har 64 point med det. Endnu en gang John Deere. Så det er jo ren sikkerhed, vi snakker her. Og det har vi haft en Volvo-sang, der er så svært Volvo-traktor! Og det er Tony Spand med tyre. Og det var
blevet arbejdet på det her stævne. 128, så er nu